det er M-Cuber, og i dag så vil jeg vise min Cube Collection. Og ja, I kan nok se, at jeg er tilbage ved det gamle bord. Jeg tænkte, jeg vil sidde her i lidt tid, og ja, jeg har fået en lampe, så der kan være lys til, når jeg skal optage. Vi nok kunne se, der er lys henad der, men jeg tror, jeg har kun 4 cubes og min timer, men starter med en af dem. Og ja, jeg har lige prøvet at pakke den ind i originalpakken. Ja, her er Diane Saint. Jeg kan ikke finde ud af at sige det, men den er virkelig god. Ja, det var min første 3x3. Det har jeg nok hørt om. Ja, det har jeg nok. Men den betyder også ret meget, fordi at har jeg selv købt. Og ja, der var et eller andet, når man selv har købt cubesene. Men det er også min første. Men ja, det var den første Diane. Så kommer vi jo selvfølgelig til en, der er ret ny. Så er den her. Ja, nu når jeg har kigget på boksen et par gange, kan jeg se, at der står det R, og det ved jeg faktisk ikke rent faktisk, men det er en Diane Mickey Minx, og ja, jeg ved ikke rigtigt. Jeg har ikke kigget på boksen sådan rigtigt. Access 3 rank, do the champion, Magic Cube 12, okay. Her er det selvfølgelig det normale. Det er der også på den her. Jeg ved ikke helt hvorfor. Det er nok bare sådan med de her 2 billeder. Men her så står der bagdækking. Så skal jeg lige stå Diane. Ja, videre. Det er så som sagt også originalboksen. Men ja, den her vil jeg anbefale, hvis det bare var en, der var til udstilling, fordi at jeg er faktisk lidt bange for at dreje den her, fordi at den for det eneste gang har den der poppet, og jeg tror, ja, den der har poppet, de her 2 har poppet, og så den her røg skruen ud, og den her røg kappen af, så jeg er lidt omsorgsfuld over for den her, men videre til næste. Næste, den kan I nok godt gætte. Det er den her, og ja, den er jeg glad for, og I ved jo nok godt, den her, den er rigtig hurtig. Så den kan man have mange rekorder med. Men ja, den har jeg ikke så meget at sige til. Men den er ret god at lave med. Så er der den nyeste igen. Den her, den fik jeg faktisk af min storebror. Og det var faktisk rigtig sødt af ham, fordi nu havde jeg ønsket mig en ny. Men jeg har ligesom set en unboxing, så det kan være lige meget, men det vil jeg lige have, at de alle skulle være i alle. Ja, den her, den er fedtet, fordi at den startede med at være sådan rimelig langsom. Men det er den ikke mere.
Men den har jeg heller ikke så meget at sige om, men lad os stille den til siden. Nu kommer der en af det, der også er ret nyt, som I ved, jeg skulle... Nej, det har jeg faktisk ikke fortalt historien. Først var det sådan, at jeg fik den, og så duede det der det ikke. Og så skulle jeg have en ny, og det var så dagen efter. Og ja, det var bare virkelig træls, men som I kan se, nu virker den perfekt. Men ja, det var en timer, en 3x3, en Pyramidens 3x3, Megamans 3x3, 3x3, almindelig. Og jeg vil bare sige, ses næste gang.